Det her er vores varmeberegner. Den viser, hvor meget du kan spare på varme og CO2, når du aflukker et areal med Altiflex-systemet. Beregneren er udviklet i samarbejde med Vigan og Måø, som har udarbejdet livscyklusanalysen på Altiflex-systemet. Dataene bag U-værdierne stammer fra Teknologisk Institut. Materialpriser på lægter, rammer og plast kommer fra Bygs beregnerservice. Tallene er fra 2008. Det betyder, at beregningen er konservativ og ikke overvurderer besparelsen. Først indtaster man den ønskede temperatur. Ønsker man 10 grader, lægger man typisk 5 grader oveni. Det skyldes varmetab ved åbning og lukning af døre. Derfor beregner vi her med 15 grader. Herefter indtaster man arealet, for eksempel 3.300 kvadratmeter. Dernæst angiver man perioden med varme. Hvis man lejer Altiflex-systemet i december, januar og februar, viser beregningen en pris på ca. 269 kroner per kvadratmeter. Prisen er inklusive tætningsliste. Det er den anbefalede løsning, når der skal være varme på. Beregneren viser samtidig, hvad det koster at opvarme arealet med el. Her er elprisen sat til 3,25 kroner per kilowatt-time. Økonomien er stort set den samme, uanset om man opvarmer med el eller olie. Forskellen ses tydeligt i isoleringsevnen. Altiflex-systemet har en U-værdi på 2,5. Traditionel plast har en U-værdi på 7,6. Ved 3 måneders opvarmning giver det en varmebesparelse på ca. 471 kroner per kvadratmeter. Man betaler altså ca. 269 kroner for Altiflex, men opnår en varmebesparelse på omkring 471 kroner. Det giver en nettobesparelse på ca. 200 kroner. I praksis har Altiflex været gratis at anvende. Samtidig reduceres CO2-udledningen markant. Ved opvarmning med olie svarer besparelsen til ca. 135 tons CO2. Ved fjernvarme er besparelsen ca. 16,7 tons CO2. Til sammenligning har vi beregnet en traditionel løsning med lægter, rammer og plast. Her er materialer og montering sat til 231 kroner, vedligehold til 24 kroner og demontering samt affaldshåndtering til 75 kroner. Det giver en samlet omkostning på ca. 330 kroner. Beregningen er baseret på en timepris på 360 kroner for en tømrersvend i 2008. Vælger man plastløsningen, får man ikke varmebesparelsen på ca. 470 kroner. Man betaler både for materialerne og mister energibesparelsen. Samlet set kan en traditionel interimsaflukning koste omkring 800 kroner per kvadratmeter. Med Altiflex-systemet har aflukningen været gratis, og man har oven i købet sparet ca. 200 kroner på varmeregningen per aflukket kvadratmeter.